Velkommen til part 6. Perfekt. Kender det der, når man går på gaden og andre steder og møder folk, som man kender, og folk, som man ikke kender? Men man synes, det er så akavet, ikke? Fordi man ikke ved, hvordan man skal hilse på dem og sige hej og sådan noget. Da vi er professionelle, flinke mennesker og sådan noget, så vil vi gerne lære jer i, hvordan man er det samme. Derfor, hvis I gerne vil vide, hvordan man hilser og siger hej, så se med denne video. Eller se videoen alligevel. Den normale hilsen. Hej. Og hej. Hvad så? Hvad så? Længe siden. Ja. Bro hilsen. Hej. Og hej. Længe siden hilsen. Hey! Borgmesterhilsen. High five. High five. High five. Jeg elsker dig, hilsen. Hey. Eksplosionshåndtegnshilsen. Molly hilsen. Handshake til krammerhilsen. Hey. Bedste venner hilsen. Hey, hvad så, man? Hey. Hvad så? Jeg tror, jeg bliver nødt til at gå, du. Så vi ses i gang, ikke? Jo, vi ses. Ja, det var hyggeligt. Ja. Ikke til dig, hilsen. Hey! Hej! Molly! Og mødes danser. Hvad var det for en hilsen? Jeg kan ikke huske. Hvad? Ikke? Ja, dig nok. Borgmesterhilsen. Nej. Ikke til dig, hilsen. Det første var sådan det. Det er skummel nu. Hvad er det? Hey, hvad? Ikke til dig, hilsen. Jeg hjælper mig til det. Han har startet filmen. Bro hilsen. Fuck, jeg mangler min mobil. Nå, den har Daniel. Øj, man. Hey! Jeg gjorde det forkert. Jeg skal skubbe væk. High five. Hvad skal vi så lave nu? Det er et godt spørgsmål. Indtil du træder det altid dig, der introducerer videoerne. Okay, ved du hvad? Vi skal se slags papir om det, og så afgør vi, hvem der gør det i fremtiden. Ja, det kan man godt. Bedst af 3. Ja, jeg ved, jeg vinder. Jeg er fucking syg til det. Det er så i år. Sten, saks, papir. Et point til dig. Sten, saks, papir. Point til mig. Næste point vinder. Ja. Er du stadig frisk på at gøre det her? Ja. Okay. Sten, saks, papir. Jeg gør det i fremtiden. Færdig, basta. Så det skulle også være lige meget.